Denne tabel viser måling af lysstyrken lux fra en bestemt lommelygte i forskellige afstande, hvor afstanden er målt i centimeter. For eksempel hvis afstanden er 15 cm, så er lysstyrken 382 lux. Og først så vil jeg bestemme en potensregression ved en forskrift, og det gør jeg ved at skrive afvægt centimeter. Og så har vi en forskrift her, og den kan vi også skrive på den her måde: f af x lige med 3 gange x opløftet i minus 2,03. Fordi at for at fjerne det der et dividerne, så siger man bare at a det er, gør man a negativ. Okay, så har vi lavet forskriften som er opgave A. Så opgave B er, hvor mange procent aftager lysstyrken, når afstanden øges med 28%. Og det gør man ved en formel, der hedder procent divideret med 100. Så det er 28%. 28% divideret med 100 minus 1 opløftet i A, som er minus 2,030 og minus 1, og det giver så minus 0,39, og så får man det ganger man 100, ganger man det med 100 for at få det i procent. Så 0,9. Så lysstyrken aftager – 16% når afstanden. Den sidste opgave C. Hvad er lysstyrken ifølge jeres model, når afstanden er 40 cm? Og det vi kan gøre, det er, at vi bare kan sige f 40 og en mellemværdi. Så lysstyrken er så 55 lux. Fordi at her i forskriften f af x er lysstyrken, og x er afstanden. Så hvis vi siger f af 40, så siger vi at afstanden er 40 cm. Så lysstyrken er 55 7 lux.